Hej 5. klasser i Helsingør. Jeg hedder Birgitta, og jeg arbejder herinde på Danmarks Tekniske Museum. Om lidt så skal I på en gamerdag heroppe på museet, og vi glæder os helt vildt meget. I skal igennem 2 workshops, 2 gamer-workshops, og I skal være her i 3,5 time. I skal møde museets underviser, og så skal I møde Jakob. Det er ham her. Kom her, Jakob. Han er fra Billedskolen, og han skal tage igennem noget, han vil fortælle om. Men lad os gå ind på museet, fordi så kan vi se det hele derinde. Kom. Nu er vi kommet ind i gamerudstillingen, og i min workshop skal vi arbejde med stop motion. Og det foregår på den måde, at jeg har taget en masse iPads med, jeg har papir med, jeg har lim og sakse og alle mulige ting med. Og så vil vi blive inddelt i nogle grupper, og så vil jeg introducere, hvordan man bruger programmerne selvfølgelig. Og så skal I de her grupper lave små film, som er inspireret af, hvordan computerspil ser ud, eller hvordan man fortæller ting med computerspil. Og efter min workshop, så skal I videre til en anden workshop, og det er med Anna. Og det er mig. Hej. Ja, fordi mens der er den ene klasse inde hos Jakob og har workshop derinde, så skal den anden være her i den her flotte gamerudstilling. Så prøv at komme med, så skal I se, hvordan der ser ud herinde. Så er vi herinde, hvor vi skal være. Og i den workshop, vi skal have her, der skal det handle om gaming. I skal igennem gamings historie. I skal prøve at spille lidt selv selvfølgelig. Og så skal vi kigge på nogle af de her fede, gamle spilmaskiner, vi har stående. Har I for eksempel nogensinde prøvet at spille på sådan en rigtig gammel arcade-maskine? Det er altså sjovt. Når I er færdige med at være her med den her workshop, så spiser begge klasser frokost sammen. Og så bytter vi selvfølgelig over bagefter. Når I er færdige med dagen, så får I nogle postkort med hjem. Og dem skal I alle sammen tage med op af tasken. Og så skal I lægge dem på jeres spisebord. For eksempel når I spiser aftensmad. Og det er sådan en talekort, hvor I sammen med jeres familie skal tale om gaming. Og der er også nogle quizspørgsmål, I skal prøve at svare på. Når I har gjort det, så er alle i klassen med i en lodtrækning om 2 gratis fribilletter. Altså til de voksne i familien. Så hele familien kan komme en gratis tur på museum her. Så held og lykke med konkurrencen, og vi glæder os mega meget til at se jer her på museet. Hej hej!